Hos Dining 6 er du altid i godt selskab. Lad mig invitere dig på en kulinarisk rejse igennem vores mange forskellige restauranter. Hos Kaiser Soze hylder vi det asiatiske køkken. Blandet med nordiske råvarer har vi skabt en smagsoplevelse, som vækker alle sanser. Vi tager dig med videre til Restaurant Cinco, hvor det latinamerikanske køkken møder nordiske råvarer, og det giver en fantastisk intens smagsoplevelse. Cinco bringer varmen og intensiteten fra det latinamerikanske køkken til din tallerken, altid med et nordisk twist. På Restaurant Barso er social dining i højsædet, og her leverer vi en restaurantoplevelse med det italienske køkken i centrum. Barso tilbyder dig en oplevelse, der handler om at dele. Del maden, del glæden, del livet. Her på Restaurant Kød er der fokus på bøffer. Stegt til perfektion. Perfekt til dem, der elsker et godt stykke kød. Dining 6 har en restaurantoplevelse for dig. Kom selv og prøv.